Skal der klappes? 2, 1. Hej, jeg sidder her med Lina Raven. Raffen. Jeg sidder lige her med Lina Raffen, og jeg vil gerne spørge dig om noget. Er det et ægte efternavn? Eller det bare lyder som et udtryk? Som en... Nej, det er et ægte navn. Raffen. Dejlig lyd. Du er en super dygtig synger. Er du god til at synge? Virkelig god. Okay, her. Nu skal vi se. Så skal vi synge noget, som alle englændere var rigtig glade for. Så den burde alle kunne. Men hvis du nu skulle få lampefeber, som er sådan noget scenenervøsitet, så omkvædet står der. Okay, er du klar? Jeg er mega klar. Og så skal du lige... Du skal gøre, som jeg gør. Det er vigtigt. Vi skal finde tigerdyr. Ja, tigerdyr. Tigerdyr, indenfor. Ja. From Paris to Berlin, and every disco I get in, my heart is pumping with love, pumping with love. Jeg vil gerne have mere tigerdyr. Mere tigerdyr? Ja, mere sådan, kan du sige, Nej! Er det noget DSB? Det er nede i svælget, så skal det blævre. Næste station. Hovedbanegård.